Hej, jeg hedder Jonas. Jeg hedder Lasse. Vi læser til dagligt på UCN i Aalborg, hvor vi læser finansbachelor begge to. Vi har valgt at tage et semester til udlandet. Lige nu der sidder vi i Fullerton, 2 minutter fra universitetet. Vi bor på noget, der hedder University House, som er det sted, vi vil foreslå, at I skal bo, hvis I vælger at tage herover. Hvis du vil have den rigtige college experience. Det er, kort sagt, bare et kanonsted at være, hvis du vælger at tage herover. Hvis vi skal snakke om det, hvordan der går skole. Vi går skole mandag, tirsdag og onsdag. Vi har 4 fag. Undervisningsform, det er forelæsninger, som man kender det på et anvendt universitet derhjemme. Lektier, det er som vi kender det på UCN. Stort set. Det er hovedsagelig læsning. Nogle få afleveringsprojekter. Ja, homeworks. Ja, det er ikke det, vi går mest om. Eksamener. Der har man noget, der hedder midterms. Det vil sige, at du har enten 2 eller 3 eksamener per semester, per fag. Og eksaminationerne, det er sådan noget multiple choice, hvor du har 4 valgmuligheder. Der er typisk 50 spørgsmål i en eksamen. Og der er så iblandt dem, der er også true og false, hvor du har 50% chance for at gætte rigtigt. Du skal have 60% eller derover for at bestå herovre i de fleste fagene. Det er det, der svarer til et flertal derhjemme. Der er ikke noget, der hedder 0,2. Så kan man sige sådan, at niveauet det er det samme som derhjemme. Ja. Der er selvfølgelig forskellige strukturer, man skal vende sig til herover, som er anderledes derhjemmefra. Men der er så også nogle af de ting, som måske er nemmere end det, vi kender af. Så det går lige op, kan man sige. Jonas, hvad er det bedste ved at bo i Californien? Det er solskinsvejret. Uden tvivl. Sunny Soko. Jeg er fuldstændig enig. Vi sidder her midt i december. Der er 29 grader i dag. Der var 27 grader i går. Og der er ikke en sky på himlen. Det er den største oplevelse, du har haft herovre? Det var Las Vegas. Ja. Pool party. Pool party i Las Vegas. Wet Republic. Vores 3 råd til jer, der gerne vil afsted, det første, det er at få styr på beboelse og eventuelt bil ind til hjemmefra. Det vil spare tid, og det vil spare penge. Helt sikkert. Nummer 2, det er, hvis ikke der er andre, der gerne vil afsted med at få UCN, så hook op med nogen, enten fra Danmark eller fra Tyskland. Der er forskellige portaler på internettet, hvor man kan få kontakt til de her personer, der gerne vil herovre. Det tredje, det er bare at nyde det. Det er det fedeste i hele verden. Altså det er et halvt år af dit liv, du aldrig nogensinde vil glemme.